Jeg er jo det, der hedder en sand USA-nørd. Jeg elsker USA, og hver gang jeg har mulighed for at tage en tur afsted ud at rejse, så er det altid til USA, jeg skal afsted. Og mit mål er selvfølgelig at besøge alle staterne i USA, hvilket efterhånden virker overskueligt for mig, da jeg kun mangler at besøge 8 stater nu. Men et sted, jeg altid vender tilbage, og som jeg er fuldstændig tosset med, det er Florida. Og det, jeg især godt kan lide ved Florida, er den her alsidighed. Der er så meget forskelligt at se, både natur og strand og forlystelsesparker. Der er bare det hele. Så det, vi typisk gør i min familie, når vi er afsted, det er selvfølgelig at besøge Orlando, hvor vi især besøger alle forlystelsesparkerne. Universal Studios er min personlige favorit, hvor man kan prøve forlystelser hele dagen, og det er slet ikke til at få armene ned, når man først er hjemme igen. Og så selvfølgelig sådan noget som SeaWorld og de klassiske Disney er jeg også helt tosset med at komme ind og se. Og efter alle de her forlystelsesparker, så trænger vi selvfølgelig til et afslapning og bare ligge og slappe af og nyde det dejlige Florida-vejr. Og det kan man jo selvfølgelig især gøre på vestkysten af Florida, hvor jeg typisk vælger at besøge sådan noget som Sarasota, Fort Myers og Naples. Og her er sandet jo helt kridhvidt, lækkert strand, og det ligger lige ud til den mexikanske golf, så det er selvfølgelig virkelig dejligt vejr, og der er bare det hele derude. Og derefter så besøger vi jo typisk sådan noget som Everglades Nationalpark, hvor vi kan få et godt gys og komme ud og se alligator og komme ud med airboats og se alle de forskellige insekter og fugle, som nu lever i sådan en sump. Hvorefter vi typisk kører en tur ned til Key West og mærker den karibiske stemning, kører over de her 42 broer, som er en rigtig flot køretur sydpå. Og så slutter vi jo typisk af i Miami, hvor vi får nogle long drinks og slapper lidt af ved stranden igen. Og selvfølgelig ser de her Art Deco-bygninger, som er typisk for Miami og opstået i 30'erne. Så man kan sige, at Florida er mit andet hjem, og her vil jeg altid vende tilbage.